Velkommen til Hemsedal. Sol, frostsne, og så er det nok Norges bedste skiområde. Har 21 lifter, 45 pister og masser af skiløb. Både for begyndere og for dem, som virkelig kan. Hemsedal. Et reelt og super godt alternativ til Alperne. Så kører du bare, så bremser du, fordi den er ret stejl her, så bliver du nødt til at bremse meget, ikke? Det er sådan for mange danskere, at de starter deres skikarriere i Skandinavien. Husk at bremse. Og så på et tidspunkt, så tror man, at man vokser fra Norge, og så tager man til Alperne. Der vil jeg bare sige, Hemsedal vokser man aldrig fra. Her er et fantastisk børneområde. Og det er lavet sådan, at man kan faktisk ikke blive væk. Uanset hvor man sætter børn ud for at køre, så ender de alle sammen nede samme sted. Nede ved restauranterne, det er meget godt. Er det sjovt at stå på ski? Ja. Og så er det her verdens bedste begynderbakke. Man starter i toppen i plov, og så kommer man herned i skyggen, og så kan man altså bare stå på ski. Og for enden af det her fantastiske børneområde, der ligger det her center, Alpine Lodge. Det er toptjekket. Her er det hele. Skibutik, restauranter, lejlighed og hotel. Nu har vi små børn med for første gang, så det er helt fantastisk. Og man kan gå op også med barnevogn og kælke, og det er fantastisk. Og vi kan komme ud og køre det sort og rød piste nu. Så har jeg kun et spørgsmål. Fik I det styrt? Og hvornår er det så, at man skal tage til Hemsedal? Hver dag selvfølgelig. I weekenden er der dog altid rigtig mange mennesker. Så den bedste kombination af billige priser og god plads på pisterne, det får du, hvis du undgår skiløb lørdag og søndag. Så tag herop fra søndag aften til fredag eftermiddag. Hukler! Det unikke ved Hemsedal er, at der er fjelde over det hele. Når man kigger rundt, så er der bare fjeldtoppe over det hele. Det giver et særligt sug i maven. Man kan stå på ski fra 3 forskellige toppe, og så helt ned i bunden. Og det fede er, at der også er begynderture fra toppene og helt ned. Og så selvfølgelig alt derimellem, og også noget, der er rigtig stejlt. Der kommer jo en del fra nogle skiklubber i Danmark. Roskilde Skiklub er her en del. Glostrup Skiklub kommer, og der er der jo klart nogen, der ligger ganske højt op niveaumæssigt. Jeg hedder Jesper. Jeg arbejder i Skivelejren, og jeg kommer fra Holstebro. Jeg hedder Ulrik. Jeg er på ferie heroppe, og jeg kommer fra Holstebro. Jeg hedder Jesper, og jeg arbejder på Lodgen, og jeg kommer fra Holstebro. Jeg hedder Rasmus. Jeg er på ferie, og jeg kommer fra Holstebro. Jeg hedder Jacob. Jeg arbejder på Fjeldcaféen, og jeg kommer også fra Holstebro. Jeg hedder Rasmus. Jeg arbejder på Lodgen og kommer fra Holstebro. Og jeg har faktisk været i Holstebro en gang. Ej, for prøv lige at se her engang. Det er tilbage i, hvad er det der? 1998. Der sagde jeg det. En ski homoseksuel, en monoski, gør det aldrig nogensinde. Aldrig. Jeg troede simpelthen, de var brændt. Den er heldigvis for lille. Fed tur. Ja. Linus, du er guide for Skistar Experience. Yes. Hvad er det for noget? Vi har alt möjligt från off-piste-köring till ski-racing och personal trainer med självutveckling. Om vi snackar off-piste-köringen så är det allt från steep-skiing. Det er mig. Ja, där vi kör väldigt bratt. Där vi kör väldigt stejlt. Altså meget stejlt. Meget stejlt. Så er det ikke Och sikkert, där man får mycket puls i hjärtat när man kör ner där. Okay. Linus fra Sverige, ekstremskiløber. Karl, han er faktisk fra Island. Og du vil også kalde dig ekstremskiløber.
islænding, de skal have noget spænding, ikke? Kan det ikke blive finansiel usikkerhed, så skal det være vertikal usikkerhed, ikke? 45 grader, og så med et lille drop ud. Ja. Og der er 5 minutters drop til jer, og så er der sådan så er der en indgang til folk som mig. Jeg er jo fra en skole og fra en tid, hvor man lærte at svinge. Ja, okay. Så når jeg ser sådan, så tænker jeg, der er sgu da meget fedt at svinge der. Når du ser sådan noget, så tænker du, det er fedt, mand. Jeg kan køre lige ud hele vejen til Belgien, men du venter nede i bunden. Ikke? Lad os kaste os ud i det. Men det viktigaste av allt är att vi kan själv skräddarsy de här programmen utifrån gästens önskemål. I har også et produkt, der hedder Burn Your Legs. 3000 vertical drop. Då kör man 3000 fallhöjdsmeter på en viss tid. Och då får man verkligen testa sina muskler i benen. Konklusion. Hemsedal er ligesom en Volvo. Lægger udenpå og indeholder helt vildt meget. Isklatring, klatring, ekstrem skiløb, skirace og en rigtig fed park. Man kan også gå til bowling, og man kan få sit barn passet. Om vi kommer igen, helt 100. Hemsedalen. Norway, powered by nature.